Indstillinger for Pegasus, model Musvo 3 el-scooter. Scooteren låses op, og der kommer lys i displayet. Her ses batteriindikatoren. Vises alle bjælker, er den fuldt opladet. Her vises temperaturen. Her vises triptælleren. Her vises aktuel hastighed. Her vises uret. Med hastighedsregulatoren øger eller sænker du hastigheden. Her sidder kontakten til højre blinklys. Og ved siden af til venstre blinklys. Her aktiverer du advarselsblink. Her tænder du lyset. Her sætter du el-scooteren til 50% hastighed. Og der kommer grønt lys i skildpadden i displayet. Til os på telefon 70 27 Horn 18. Træk håndtaget ind mod dig selv i højre side for at køre fremad. Og træk håndtaget ind mod dig selv i venstre side for at køre baglæns. Når du slipper håndtagene, motorbremser scooteren automatisk. Ring til os på telefon 70 27 27 18.